kommer her ved noget nyplantet bøg her i slutningen af maj. 8 hektar skovrejsen ved Helsinge. Og så er et af spørgsmålene, det er selvfølgelig, hvad er det for nogle elementer, der kan gøre en skovrejsen og en ny skov spændende? Jeg har her nogle krumme plantelinjer, det er en vigtig del af det. Og ellers så er det en række forskellige bevoksningstyper, nåletræer, løvtræer, forskellige typer løvtræer, forskellige farver, noget der vokser hurtigt, noget der vokser knap så hurtigt. Det skal være sådan, at man får de forskellige oplevelser i skoven. Jeg står her i et jagttårn og kigger ud over en 4 år gammel skovrejsning, som ligger lige ved siden af den nyetablerede skovrejsning, I lige har set. Så det er et billede af, hvordan ser det ud efter 4 år. Det er præcis sådan her, det bliver. I baggrunden har I en egebevoksning, og så vender vi os rundt og kigger på en anden bevoksning. Her har vi så lige vendt os rundt og kigger nu ud over en bevoksning, en nåletræsbevoksning. Det er en blanding af lærk og thuja og douglas. Fantastisk. 4 år gammel. Det er sådan, det bliver.